du bue sender, hvor vi hjælper dig, så er du vist ud til. Ah, bruger vi hjælp? Kommer. Ja. Okay, nice. Så, nu hjælper jeg også Torden. Han havde også brug for hjælp, kunne jeg se. Jeg havde også brug for hjælp. Jeg har da ikke brug for hjælp. Torden kunne ikke klare sig. Han kunne ikke finde ud af at stikke ind, stikke ud, stikke af. Wow. Torden Skjold! Det er forfærdeligt. Eller okay, det er måske ikke helt forfærdeligt, men jeg er blevet en pige. Du er en pige. Jeg har lige vendet mig til at være en dreng i så lang tid. Hvordan er det at være en pige? Hvordan er det at være en pige? Jeg synes faktisk, det er meget pænt hår, jeg har alligevel. Altså, prøv lige at se nogle flotte... Flotte lokker, er det ikke det, det hedder? Flotte lokker, mand. Jeg synes også, jeg har noget dejligt gylden, tror jeg, hår. Ja, det har du i hvert fald. Og jeg har også et sødt smil. Prøv lige at se et sødt smil, jeg har. Ja, dog kunne vi godt trænge til det sol. Vi ser lidt god ud. Men, altså... Noget vi i hvert fald godt kunne trænge til, det er at tage og spille det her spil. Så fordi i dag, der spiller vi Roblox Mystic Tower. Mig det gør vi. Og den kære Tordenskjold. Og der er plads til to mere, Tordenskjold. Jeg ved ikke, om vi skal hoppe ind. Ja. Spil. Nej, ved du hvad, det gør vi ikke. Fordi jeg kan se, der er nogle fans her, der er hos os. Okay, okay. Blandt andet. Så nu, nu går vi ind. Fordi så kan de komme med. Okay. Så er der med? Vi kan se op. Daniel er med. Versing er med. Tordenskjold er med. Nej. Og vi skal nu ind i The Mystic Spire. Det her. Jeg fik lige sådan en error op i toppen, men alt er fint. Alt er fint. Bare roligt. Jeg har været inde i det. Okay. Der er det her kæmpe tårn, Tordenskjold. Og vi skal ind og undersøge det. Oh. Vi skal forhåbentlig dør vi ikke. Der, hvis man dør, kan man så komme til liv igen? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke prøvet at dø. Det ved du ikke. Okay. Restore jo olie. Vi skal lige restore vores olie. Jeg ved ikke helt, hvad det indebærer, men yes. Det kan være vores torch måske. Jeg ved det ikke helt. Ja, det kan godt være. Jeg ved ikke, hvor mange vi skal... sådan der. Okay. Så. Det er åben. Vi har den. Okay, afsted ind. Daniel viser vej. Vi følger Daniel. Åh, nej. Hvad sker der? Nej. Okay. Hvor er der mange? Hvor mange er der? Der er tre. Daniel! Hvor er Daniel? Okay, Daniel er okay, tror jeg. Nu skal du ikke miste liv. Hvis du trykker shift, så hopper du bagud. Så kan du undgå dem. Okay. Så kan du lave en lille hop. Jeg klarer den. Jeg har det. Sådan, vi får... Vi fik en. Okay. Perfekt. Tag ham, tag ham. Åh, jeg er ved at blive ramt. Okay, jeg har den. Har du mistet liv? Nej, overhovedet ikke. Nej, men det har Daniel. Hold da op. Jo, der mister jeg lige noget. Jeg mister tre. Jeg tror, jeg skal lige skrue en lille smule ned her. Jeg kan ikke få... sådan der. Jeg skal skrue en lille smule ned, for det er rimelig højt. Man skal også kunne høre dig jo. Sådan. Okay. Lad os komme videre på eventyret her. Vi gør det. Nice. Okay. Til alle jer, der ser videoen, så vil jeg gerne lige huske at sige... Okay, hvis vi lige kæmper med den her. Hvis I godt kan lide det her... Det er level 3. Lille eventyr, vi er ude på, så må jeg altså lige give det et like. Så kan det være, at vi måske tager ud på det igen, hvis der er mulighed for det. Men ellers, så kæmper vi i hvert fald mod de her monster ind i det her mystiske tårn. Åh nej, what? Hvad er det? Det er en eller anden syrepøl. Det er i hvert fald, der kommer noget parkour meget snart. Jeg håber, du er... Parkour. At du er med på parkour. Jeg har mega dårlig til parkour. Pigen før an. Pigen før an. Ja, den stærkeste pigebyen. Pigerne først. Ja, person, der var kur her. Sådan der. Så, kom så til. Jeg troede lige, du ikke klarede den. Jeg har den. Ja, okay. Okay. Sådan der. Hvis du falder ned nu, så er du altså, så er det syrebad. Jeg lige... Og så dør man. Okay, det kan jeg så lige sige sig selv. Det gør man. Okay. Hvor mange er vi tilbage? Nej, vi har mistet en hel masse. Vi er kun tre tilbage. Wow. What? Okay. Det her, det overlever ikke. Det her overlever vi altså ikke. Jeg tror ikke, vi når så langt i det mystiske tårn den her gang. Hvor mange... men kan vi se, hvor mange krystaller vi har? Nej, kan vi ikke engang. Det tror jeg ikke, nej. Nej, men i hvert fald... Jeg tror, man kan, når man ud i lobbyen igen. Der er restore oil heroppe. Jeg ved ikke, om det er liv, eller hvad det er. Jo, det er liv. Sådan. Det er godt. Ja, det er godt. Nice. Så skulle jeg ikke have taget noget. Jeg åbner en kiste. Jeg har fået giant string. Sådan. Det er også. Nice. Nice. Okay, kan vi så tage den, eller... Sikkert. Q to take. Har du taget den på Q? Ja, jeg har taget den. Og så skal du trykke 1, 2 eller 3 henholdsvis for at tage den. Okay. Hvad er den hvide? Jeg har sådan en hvid potion. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Okay. Så må vi lige prøve den der. Så jeg tager servanten her. Shuk. Jeg har... Hvorfor har jeg enemy shield på? Hvad er det for noget? Hvorfor enemy shield? Kan du se min aura? Det er sådan minus enemy shield. Nej, det kan jeg ikke. Og ham der, han har du har speed. Du har plus speed. Nice. Jeg tror, det er farven på vores... Måske det er farven på vores fakkel. Sådan, der er en der. Jamen, hvad er det? Jeg er helt fin med, at jeg er hurtig som lynet. Okay, herovre. What? En stalker? Jeg skal lige have noget hjælp til den her stalker, for jeg har altså mistet rimelig meget liv.
Og mistet... Åh, ja, du har. Jeg har faktisk ikke mistet... Okay, jeg har mistet meget liv, men jeg har mistet mindst liv af alle os. Okay. Ja. Er vi klar? Det er vi. Ja. Okay. Til gengæld har du sikkert også dræbt færrest eller sådan noget, ikke? Fordi du bare efterlader mig i stikken. Nej. Okay, never mind med det der med liv. Okay, jeg skal du har der masser. Jeg skal ikke rammes. Nå ja, det har jeg. Jeg troede lige... Du kigger på det forkert. Jeg kigger bare. Ja, jeg kigger på det forkert. Hvad er det andet så? Hvad er det gule? Det ved jeg ikke. Øj, Daniel! Reviver! Daniel! Skynd dig at reviver. Jeg nakker den sådan der. Revive. Jeg tror, jeg trykkede E, men det var vist ikke revive. Det var bare bounties. Okay, godt. Okay, nu prøver jeg... Hvad er det her? Er det restore oil? Nej, det tør jeg ikke hoppe op i. Det gør Daniel. Han mistede ikke skade. Han er simpelthen... Nå, men det er dejligt. Okay, godt. Jeg har mistet 49 i liv. Så jeg har 51 tilbage. Jeg har 55 liv tilbage. Jeg tog en potion. Jeg ved ikke, hvad den gjorde, men jeg tog altså lige en potion. Hvad var det for en potion, du tog? Den hvide eller den blå? Den blå? Den har jeg ikke. Har du ikke en blå? Nej, det er snyd. Det er snyd. Okay. Det ved jeg ikke, hvad indebærer overhovedet. Jeg har to hvide, lad mig lige se. Nej, jeg havde en hvide. Har du to hvide? Jeg havde en hvide. Jeg ved ikke, hvad den gør. Kan man se det nogen steder? Pas på. Ja, 6 liv. Jeg har 8 liv. Okay, jeg drikker etteren. Jeg ved ikke, hvad den gør. Det er strength. Er det ikke den gul? Jeg ved det ikke, men jeg har i hvert fald noget strength. Men vi skal ikke hoppe over i det der. Nej, der skal vi ikke ned. Okay. Daniel, du vil lige gå først. Jeg kan ikke se... Alle farver er blevet udvasket hos mig. Hvor er ham, der er Maddie henne? Du kan se ned og starte ind til. Nej, jeg dør sådan. Er du ikke det? Jeg ved ikke. Nej. Jeg er lige... Tag dem, Daniel! Tag dem! Daniel, du har mist liv. Hvor ham, der er Maddie? Måske Maddie, han skulle have været revivet eller sådan noget. Tornskjold. Ja, det tror jeg. Du har ikke særlig meget liv. Pas nu på. Jeg har ikke særlig meget liv. Jeg har den. Jeg dyrker dem. Bag dig. Okay. Okay, jeg reviver. Ja. Jeg døde også. Nej. Nej. Nej, okay, Tornskjold, det afhænger af dig det hele. Jeg kan ikke revive. Nej. Der er kun Maddie tilbage. Jeg ved ikke, om han kan. Han kan hjælpe os. Lad os lige se, hvor han er henne. Ej, jeg ved ikke, hvor han er henne jo. Ej. Nå, jeg tror heller, vi må trykke give up. Ja, vi giver op. Og så må vi prøve igen. Ja, jeg er sikker. Så kom tilbage til landsbyen. Hvor mange krystaller har du? Jeg har 115. 115 krystaller, okay. Så jeg tror, at Torchmasteren, muligvis farven af ens torch, bestemmer, hvilken boost man har. Hvor det tror jeg også. Grøn giver shield, så jeg tager grøn, så vi har... plus shield på holdet. Nice. Havde du også, hvad hedder det? Havde du også 115 krystaller, eller mange har du? Nej, jeg har 281. Ja, okay, så ved man lige, hvem der har gjort mest skade der, hva'? Ja. Nej, jeg havde også nogen i forvejen, skal vi lige huske på. Okay. Vi skal lige snakke med Robin the Bounty Hunter, for at se om... Ja. Vi kan få nogle bounties. Så lad os se, hvad nogle bounties er der. Så der er... Aløjse, jeg vil gerne have nogle gems. I'll check for bounties. Jeg tror, jeg tager den med peons. Man skal nok peons. Der er nogle... Okay, enemies using a block type weapon. Jeg tror også bare, jeg tager... Ja, jeg tager også den der med Beyonds. Ja, tak. Okay. Og nice. Nu skal jeg lige se, hvad går den her... Hvor går man ud igen? Hvad plays Mystic Tower? Sådan. Hvad er det der server browser gate? Det forstår jeg ikke. Nå, er du klar? Skal vi hoppe ind? Jamen, jeg er klar. Jeg er inde. Sådan der. Jeg er også med. Okay, nice. Er jeg ikke? Det håber jeg. Ja, der står i hvert fald, The Mystic Spire waits. Jamen, så er du inde. Sådan der. Det er fordi, jeg havde en anden... Før der var jeg gult op, fordi jeg havde valgt en anden torchfarve. Sådan der. Home chest, hvad gør den? Hvad har han? Der er en, der råd her. Damage reduction. Der er sådan en home chest. Der kan man store items og så hente dem, før man begynder. Smart. Okay. Nå, du har grønt torch nu. Det skal jeg lige vende mig til. Så lad os restore vores øjle her. Og så kom videre. Vi har mange grønne torches den her gang. Men jeg tror ikke, de skal. Så. Jamen, jeg går ind, og så stikker jeg, og så går ud igen. Stik ind, stik ud, stik af. Ja, stik af. Lige netop. Sådan, nu har vi altså også mange med den her gang. Sidste gang, der stak de jo af med det samme. Så nu er jeg sikker på, at vi nok skal klare den. Level 4, Peter. Nakken. Level 4? Det var kun level 2 hos mig. Der stod 2. Nå, for mig der stod der level 4, tror jeg. Det er jeg rimelig sikker på, at der gør. Der kan man bare se. Lad os lige se her. Der er nogle servants, og nogle flere peons. Nak peonsene! Nak dem! Jeg skal ned og hjælpe med at nakke flere peons der. Chuk! Nak dem! Og den der servant der, ham skal være så. Der er en, der er sur. Han er sur, han er en rageous, tror jeg. Jeg tror, han har taget sådan en strange potion. Der er en stalker.
Ej, jeg bliver så forvirret af, at de springer ud af væggen, og så teleporter de væk. Ja, det er kærligt, det er det. Okay, så skal bare... Vi har en, der ikke har meget liv. Okay, du kan faktisk se hen ad vejen, så kan du se over i højre side øverst, der ved Bounties. Der kan du se, hvor mange kristaller du har, når du får nogle nye. Ja. Har lige lagt mærke til. Okay. Jeg kæmper helt alene hernede. Jeg kæmper helt alene hernede. Nå, du er alene. Klarer du? Ja, ja, du klarer det. Jeg skal nok klare det. Sådan der. Jeg går videre. Jeg går videre. Ja, ja. Jeg kommer nu. Op og parkour. Ved det hurtigere hop her. Og hop og hop. Jeg kan godt sige dig, hvis Kovatis har været med, så var han faldet ned i syren. Det tror jeg også på. Jeg kan godt se, hvad du mener med hvad hedder det, med bonuser nu. De er på gulvet, det havde jeg ikke lige lagt mærke til. Nå. Total noob. Ja, okay. Auraen der. Ja, Auraen. Yes. Ja. Er han okay. Med hende der? Er der er ikke mere. Jo, der er mere af det, der består i øjet. Godt. Døren er ved at åbne der. Jeg håber altså også, der er noget i de der kister til os, medmindre I bare tager det hele. Ja, det håber jeg også. Kom nu. Jeg skal lige restore min øjle her. En giant strength potion igen. Og så en orange potion, jeg ved ikke helt, hvad den er. Open chest. Jeg fik en stone skin. Nak dem. En stone skin. Nej. Ej, vi mistede lige ham, en god spiller. Jeg hjælper dig, Torben. Hvor er han henne? Nå, han disconnected, tror jeg. Eller hvad? Han skulle sikkert bare kun have den der kiste der, så smuttede han eller noget fint. Øj, han tager ikke skade, eller hvad? Han tager en hel masse skade. What? Hos mig tog han ikke skade overhovedet? Men jeg fik 439 crystals for den, mand. Det er flere crystals, end jeg har... Det er, hvad du har i alt. Ja. Nå, ja. Er det i alt? Åh, okay. Ja, det er, hvad du har i alt. Jeg troede også lige... Ej, jeg fik lige 270. Øj, der spawnede mange der. Det gjorde der altså ikke sidste gang. Det tror jeg ikke, i hvert fald. Nak dem. Men der er en pion, det er godt. Jeg tager serventen. Jeg hjælper pionen. Stik og stik af. Nice. Tag sværet, og så stik ind, stik ud, og så stik af. Stik ind, stik ud, og stik af. Yes. Yeah, perfekt. Nej. Okay. Så. De triller. Ej, kun servants. Kun servants. Ej, vi skal have flere af de der pions der, ja. Lad os se. Jeg tager mig. Han kan aldrig ramme mig. Han på J-Bob. Jaboos, han har brug for hjælp der, så er du vist ud til. Han har brug for hjælp. Kommer. Ja. Okay, nice. Så, nu hjælper jeg også Torden. Han har også brug for hjælp, kunne jeg se. Jeg har ikke brug for hjælp. Torden kunne ikke klare sig. Han kunne ikke finde ud af at stikke ind, stikke ud, stikke af. Wow. Ja. Nej, det er ikke lige et mål. Jeg går efter. Okay. Nu. Hernede. Nice. Nu er vi ved at nå til der, hvor vi nåede til sidste gang, hvor det gik helt galt. Men vi har mange flere med, og vi har meget mere liv. Vi skal nok klare det, Vi kommer hele vejen igennem. Eller, nok ikke hele vejen, men virkelig langt igennem, det er jeg sikker på. Men vi er alle sammen noobs, er det hvis du til. Prøv at se, vi er alle sammen sådan ganske svære. Ja. Jamen, jeg tror, man godt kan dem. Det glæder mig lidt. Ja, det kan man godt, når man tjener nogle flere penge, så. Okay, så. Det er mærkeligt at gå ned, eller ned af den her trap, det ved jeg ikke, om den er. Halvvejs ned. Lad os lige se. Shack. Shook. Og jeg tror lige, det var en af jer, jeg huggede lidt i. Det var det måske også, men... Der røg der lige en arm. Jeg kunne ikke lige kende forskel på en torden og så en scorch. Wow. Er det en pion? Ja, en pion. Let's go. Jeg tror lidt, der er noget om bag trappen. Måske en chest eller noget. Okay. Så tager vi lige bagefter. Ja. Jeg ved det ikke helt, men... Ja, det kan godt være. Hvad er det der dernede, der er stukket helt af? Lad os lige se. Vi lader de andre klare, Er der noget? Vi skal herop og kigge. Der er ikke en dyt. Ingenting. Nå, ja, okay. Anti-feedback. Yes. Så, nu skal vi ind og hjælpe ham her. Hjælp ham. Nice. Sådan, perfekt. Det var lige os, der kom gjorde det hele der. Det er faktisk meget godt, det du har plus speed. Eller, det er fint nok, men altså... skulle vi have haft noget minus shield i stedet for? Vi skal jo tænke taktisk, Torten, ikke? Nå, ja, det er da helt klart. Det er bare, det er den blå farve. Den sådan. Ja. Kan man nakke den af forstand? Nej, det kan man ikke. Det er jo det, de kalder... Det er den, der tiltrækker mig. Det er det, der gør det. Men altså, ude i byen, der kalder de det jo taktiske Torten, gør de ikke? Det kan godt være. Lad os lige se. Pas på syren. Pas nu på syren. Sådan der. Perfekt. Nej, hvad? Ej, det mener de ikke. Der er nogen, der ikke kunne finde ud af at passe på syren. Wow. Okay. Anden forsøg, det er lykkens gang. Lad os lige se, om Værsinger kommer over nu. Så tror jeg ikke, han gør. Jeg tror simpelthen, Værsinger røg i. Hvad? Det var da mig, der ikke røg i. Ah, okay. Hvorfor er der en, der er ved at gå væk? Hvorfor skal de væk? Prøv, vi skal den her vej. Du skal jo... Kom nu med os. Vi skal den her vej, du. Det kan være, han tager tilløb. Nå ja, det kan være, han tager tilløb. Okay. Stalker, du skal ned med dig. Jeg holder altså lige øje med, om de klarer den.
tror speed, faktisk ikke. Tror du ikke, det gælder for... Der er ingen, der skal revive snart. Jeg har masser af liv. Jamen, jeg reviver, tror jeg. Sådan. Eller, jeg har revivet en. Jeg reviver den anden. Sådan er. Sådan. Tror du ikke, speed, det gælder på melee weapon, eller weapon, eller tror du, det er sådan vores karakteres hastighed? Det ved jeg faktisk ikke. Sådan er, jeg reviver igen. Lag den! Okay, lad os lige se. Så, skøt, skal væk. Jeg reviver. Sådan er. Okay, okay. Vi har den. Vi har den. Ja, nu alle sammen på den. Alle sammen på den. Sådan, man. Og jeg har stadig to potions. To potions, det skal nok gå godt. Det har jeg også. Jeg har en gul og en orange, tror jeg det er. Jeg har en rød og en... Men jeg er ikke særlig meget liv. Grøn. Så, hvorfor... jeg vil gerne have en healing potion. Hvorfor kan vi ikke få... Hvor vi når til et nyt niveau, tror jeg. What? Okay. Kan vi ikke få lov til at restore vores... Øj, den kiste! Der vil jeg. Hvad er der i? Øj. Please healing potion. Der er en hammer. Hvorfor fik jeg ikke den? Nå, vi har fået den. Har vi fået den? Eller jeg har i hvert fald fået en. Jeg har ikke fået noget. Har du ikke fået noget? Nej. Jo, nu fik du den. Jamen, jeg fik en hammer. Det er fordi, der står ikke, at jeg skulle trykke Q. Det er derfor, jeg blev lidt forvirret. Jeg trykkede også bare Q, tror jeg i hvert fald. Du fik en økse, jeg vil så meget. Jeg fik sådan en økse. Ej, de hammeren der, det er bare lige smask. Ja, det kan også godt være. Home chest. Endnu en chest. Ja, tak. Men hvad betyder det? Chest. Weapons. Der er ikke noget, jeg kan putte i alligevel, så det er lige meget. Det er der heller ikke her. Okay. Vi står oil. Ja. Yeah. Ja, tak. Sådan, man. Vi nice. Er super gode. Fuld liv igen. Vi er super gode. Så, nu skal der kæmpes mod stalkers. Slam. Den er hammer, ikke også? Den er enormt langsom. Hook, man. Den slår enormt hårdt. Hook. Splat, siger det bare. Og ham der, han laver sådan... Daniel, han laver bare sådan... Prøv lige sådan... Twist attack. Nice. Swirl. Er det ham med guldmæsen, eller hvad? Ja. Jeg vil faktisk godt have haft den der guldmæs der. Bare lige at smække de der pigerne på hende. Jeg kan godt vide, hvad det der... Det gule dernede under er. Om det er en strength, eller hvad er det? Det tror jeg lidt, det er. Jeg ved det ikke helt. Eller lidt også en scourge. Nej. Men der er flere pigerne, det er godt. Hvor mange pigerne mangler vi? Ej, vi mangler stadig masser. Vi mangler en hel masse, tror jeg. Ja. Jeg har nakket 6, tror jeg. Ej, jeg tager alt for meget skade her. Au. Så, nu har jeg taget noget rage. Okay. Jeg tror, jeg klarer mig for nu. Det vil lige se. Nå, jeg var også lige nødt til at tage noget healing. Slap. Pas på. Ham der er skødt. Ja, han er ikke særlig sjov. Nej. Vi skal revive en. Ja, det skal vi nok. Jeg revive. Det kan du gøre. Jeg tænker. Der er en pige, der bare kigger ind i muren. Det må han gerne. Bare vi tager ham her først. For mig er ham her i level 6. Jeg ved ikke med dig. Okay, nice. Sådan der. Dine house. Hvilken vej skal vi nu? Slam. What? Nej. Det er fordi, der står en der. Hvad laver hun? Der står bare en og kigger. Hvad hedder hun? Beraltal-tune? Ja, du skal komme med. Du kan ikke bare stå og kigge. Kom nu, Beraltal-tune. Kom nu. Hun er blevet skør. Hun er blevet skør, Torden. Hun kan ikke tåle alle de skåret. Hun kan ikke have det mere. Hun får klaus af at være hernede. Stalker os og... Er de med? Og pions. Ja, det er de. Nice. Sådan. Okay. Hallo? Mystiske tårn. Hallo, er der nogen? Hallo? Er der nogen? Er der nogen nede i... Okay. Det der, det giver ikke skade. Jeg var lige bange for, det var sådan noget parkour. Men det var det heldigvis ikke. Nej. Er I med? Nice. Kom så, de med. Lad os lige se. Og okay. Her. Og ud til. Okay, man er faktisk gået meget langt for at komme nye. Men det er fint. Ja, åbenbart. Bare vi får en masse loot, så er jeg glad. Ja. Der er kommet. Sådan der. Baghåndsangreb. Nej. Og slam. Jamen, så får de bare med baghåndsøksen. Jeg tror, den orange bar, de har øverst, de der, vi kæmper mod. Jeg tror faktisk, det er noget skjold af en art. Jeg er ikke helt sikker. Ja, men jeg har... vi skal slå det ned, før vi sådan kan få deres liv, ser det ud som. Ja, det er nice. Det. Jeg har taget rimelig meget skade, synes jeg. Skal vi her? Ja. Åbne det, tror jeg. Jeg tror bare, det er en fuser. Åbner den her dør, så? Nej, det gør den ikke. Det er en fuser. Hvis bare den er vej. Okay, lad os lige se. Nej! Hvad er det? Ej, hvor er den? Det er en boss. Den boss. Er skjold. Den er skjold. Det er en boss. Det er en guardian. Det er en guardian boss. Jeg ved ikke, om det er en boss. Nej. Det er i hvert fald en guardian. Han er level 12. Slam. Kom så, Torden. Skal nakke ham. Slå ham bagfra. Okay, slam. Vi har ham. Ja. Vi har 800 kristaller. Det er så godt. Når vi har 1200, så kan vi købe nyt ved 2100. Og han er kun level 6. Åh, slam. Når vi har 2100 kristaller, så kan vi købe nye våben og sådan noget i byen. Seriøst? Ja. Ej, hvor nice. Okay, lad os lige se. Slam. Men så kommer vi lige an på, om de våben er bedre end dem, jeg har fået nu. Beholder vi dem, jeg har fået nu, tror du? Det ved jeg faktisk ikke.
Det ved jeg lige faktisk se. Ikke. Er der noget hernede? Nej, ikke umiddelbart. Jeg synes heller ikke. Den så ikke helt ud, som om der var noget dernede. Nej. Der er i hvert fald en level 1 servant lige her. Oh. Ja, jeg kan godt se ham. Slam! Jeg håber virkelig, min hammer den slår hårdt, fordi den slår så langsomt. Det må den jeg gøre. Okay, lad os se. Den her vej. Ja. Er hvad? Ja, nice. Videre ned i det mystiske tårns gange. Okay. Og... Der er bare sådan en gang. Hvad er det for nogen? Det er de nye. Ej, den ser mærkelig ud. De er lidt ulækker. Det er en fiend. Ej, hvor den ulækker. Alle på den. Slam. Slå den. Okay, og... Slam. Nice. Sådan. Hvis vi alle sammen hopper på den på en gang, så plejer det altid at gå godt, synes jeg. Ja. Og vi mister ham der. Kom nu med, Marker. Må jeg ikke bare stå der og kigge? Jibus. Okay, ham der dyber boost, han har altså ikke særlig meget liv. Måske derfor han ikke... en pion. Sådan. Slam. Jeg tager pionen her alene. Mange pion skal jeg nok. Jeg har 8 ud af 22, hvad med mig? Det samme. Okay, så jeg tror lidt, vi deler den der... hvor mange vi dræber. Ja, det tror jeg også. Det er godt. Nice. Det går. Han har stadig ikke meget liv, ham der Jibus. Nej. Han skal være lidt bange. Restore oil. Let's go. Ja tak. Endelig. Nice. Sådan, mand. Okay. Og... ja. Blup. Lækkert. Lækkert. Nice. Videre til næste område. Der er træer. Hvad er det, kviksand? Jeg troede lidt, det var kviksand. Jamen, jeg lader godt lige mærke til det. Ja. Lad os lige se. Væggene har fået en sygdom eller sådan noget. Ja. Det er i hvert fald holdt gammel, siden der går træer herinde. Ja. Og lad os lige se. Og... Hvad er der inde i det mystiske tårn? Jeg tror, det er endnu en portal, eller portal, elevator, hvad kalder vi? Overgang. Overgang til nyt niveau. Jibus, er du med? Han var lige ved at blive spærret. Hvad med Beraltal Tune? Hun kommer ikke med nu. Eller hvad? Nå nej. Eller gør hun? Det gjorde hun. Det gjorde hun. Nice, okay. Nyt. Yes. Ja, tak. Giv os noget vildt. Giv os noget vildt. En endnu vildere hammer. Jeg fik en øks. Ej, du har fået sådan en kår og hammer. Ja. Ej, den gad jeg godt her. Det ligner en krokket. Jeg skal spille krokket. Kan jeg duk? Okay, lad os lige se. Der burde der være en chest deroppe, så. Kan man storage ting der? Det ved jeg ikke. Jeg skal sige, weapons. Hvor storage er vi? Jeg kan ikke se weapons eller noget som helst. Jo, det er next page, så kan du se weapons. Men der er stadig ikke noget. Nej. Så. Nå, det er lidt øv. Ja. Nå, lad os restore vores øjle, fordi det har vi heller ikke gjort. Ej, kan man det her også? Ja. What? Det er lidt mærkeligt. Det var lidt tosset. Jamen det... Tror, vi skal det er særlig ikke noget med ind i elevatoren, tror jeg. Eller hvad vi kalder det. Ja, det kan egentlig være rigtigt nok. Og lad os lige se. For eksempel Beraltal Tune. Ja. Er hun med lidt nu? Lidt for langsom. Nej. Hvor er hun henne? Hun er ikke med. Igen. Wow. Der er ikke noget hemmeligt lige heroppe. Jeg lige har sådan en slagger der. Og lad os lige se. Slam! Jeg skal lige se, om der er noget hemmeligt heroppe. Okay, jeg skal lige vende mig til, hvordan det her nye våben, det slår. Der er ikke noget hemmeligt. Jeg kommer hjem. Og en skøt. Ja, tak. Hjælp os. Vi er lige ved at dø i alt muligt. Torne, vi tager den her. Prøv at se, hvor meget skade jeg giver. Ja, det er tøse skade. Nej. Den er han ved at dø. Sådan. Og flam. Jeg hjælper med, med den der. Sådan. Nice. To slag, som den skjold nede. Kom der. Okay, den er level 3. Vi burde godt kunne klare det. Ja. Og slam. Nice. Perfekt. Okay. 700 eller andet kostaler indtil videre. Booyah. 960. Ja, okay. Never mind. Nej, men altså, det er jo en fordel. Vi spiller jo sammen i det her. Hvad er det? Oh, ja, det var ret i. Jeg havde helt glemt, at det ikke var en konkurrence. Jeg havde lidt glemt, at det, det er teamwork. Det er lidt svært sådan at vende sig til. Jeg ved, om jeg kan ramme flere på en gang med den her. Nice. Det kan godt være. Jeg bliver nødt til at hjælpe Torden her. Han ser ud til at bruge hjælp. Ej, jeg klarer den. Nej. Jeg har brug for hjælp. Du er nødt til at revive. Jeg er død. Døde vi? Jeg nåede ikke at se det. Beraltan. Hvor nåede vi langt alligevel. Lad os lige hoppe ud i hvad hedder det, landsbyen der engang. Ja. Og så lige mødes herhenne i hvert fald. Vi nåede faktisk ret langt den her gang, vil jeg sige. Det er noget ekstremt langt, synes jeg. Ja. Men det er... Der. Hvad? Jeg står lige her. Det er meget pinende her med de gyldne lokker. Men altså, alle sammen, tusind tak, fordi I har set med. Husk på, Tordenskjørn, han laver også rigtig gode videoer, så hvis I ser det her på min kanal, så hop lige ind på hans kanal, og så se hans videoer. Han er helt klar værd at subscribe til. Der er et link nede i beskrivelsen.
Men hvis I gerne vil se os prøve noget mere af det mystiske tårn, og se om vi kan nå endnu videre, måske med nogle bedre våben eller sådan noget, så giv det i hvert fald et like, og smid gerne en kommentar. Og så vil jeg altså sige, klart. Tusind tak, fordi I har set med alle sammen. Vi ses. Vi ses. Hej hej.